det med piger og generelt alt det her med sex, det vil man gerne holde, det vil man gerne holde hemmeligt. Jeg søgte ind på Sydkysten, fordi at det var det tætteste, der havde en HX. Jeg kan godt lide at være lidt af en debatstarter, så jeg valgte faktisk på baggrund af min vejleder, som sad og rullede øjnene af mig. For det første så ligger det lige ved siden af, hvor jeg bor. Det er nemt transport der til, hvor jeg bor. Og så mange af mine folkeskolevenner, de går også på det her gymnasie. Det var passionen, som jeg så i lærerne, og at de godt gad deres elever, lige meget hvor de kom fra, hvad deres hudfarve var og hvad deres religion var. Jeg ville gerne komme ud og sige, prøv at høre her, der kan godt komme ud folk ud fra Sydkysten Gymnasium med en uddannelse, som er høj og som kan klare sig godt i det her samfund. Det møder jeg tit, ja, at man melder Sydkysten Gymnasium på baggrund af, at det her, hvor det er, du har flest for din egen kultur, og det her, hvor du har flest for din egen baggrund. Ja, for helvede. Min fætre og min venner, de har nogle fordomme om, at dem, der går herude på Next Sydkysten, det er folk, som ikke kunne komme ind på andre gymnasier, og dermed folk, som ikke ligefrem er særlig begavede mennesker. Lige så snart jeg sagde, at jeg har faktisk besluttet mig for at gå på Sydkysten, så blev der rullet øjne af mig, og de kunne faktisk ikke tro deres egne ører, fordi at jeg havde et relativt højt snit på 11,3. Og de troede, hvordan kan det være, at en pige med en hjerne som din vælger at gå på Ishøj? Nogle siger selvfølgelig, at jeres karakterer det er bare ligesom lidt gratis, fordi der er ikke rigtig nogen, der hører med i timerne, så man skal bare have lidt hjerne for at kunne få karakterer og sådan noget der. Folk på den her skole, de har lidt en kultur om, at det med piger og generelt alt det her med sex, det vil man gerne holde, det vil man gerne holde hemmeligt. De har hørt lyde på toilettet efter skoletid, så jeg tror nok, der sker ting på skolen. Der bliver holdt fester på skolen, men der er ikke mange, der går ind og køber en billet og ind, også som forstår. Men vi lægger måske nogle sportsdage ind, eller vi lægger nogle overnatninger ind, for ligesom at kunne få alle med ind på det sociale. Men selvfølgelig så behøver du måske noget musik på arabisk eller tyrkisk eller noget andet, men altså, det er meget normalt jo. Man havde musik på andre sprog og sådan noget der. Ellers så ville jeg kun snakke dansk. Og fordi vi er så internationale, så blander vi os meget godt med hinanden alle sammen. Mine bedste venner her på gymnasiet, det kommer lidt forskelligt fra. Jeg har nogen fra blandt andet Irak og Iran. Jeg har også nogen fra Tanzania, og jeg har så også nogen, der kommer her fra Europa. Så derfor så tror jeg, blandt andet i fag som samfundsfag, det hjælper ekstremt meget at prøve at høre nogle forskellige værdier og prøve at høre nogle forskellige kulturer. Fordelene ved, at der er så mange ikke-etniske danskere på den her skole, det er jo, at man ligesom lærer en helt ny kultur at kende. Man finder hurtigt nogen at være venner med, eller for eksempel måske en, der kan hjælpe en med, der for eksempel tjekker skole med matematik eller et andet fag.